Hej og velkommen til min kanal. I dag er en lidt anderledes en. Vi er på Handmade Kreativ Fritid Viborg den 7. og 8. september. Det er i dag den 7. september. Jeg har været hernede siden 2 timer før de åbent. Det har været en rigtig hyggelig dag, og jeg vil putte ind som begynder at slå af engelsk, undskyld. Putte ind nogle små videoer og billeder, jeg har taget på min gåtur rundt. Jeg har fået en masse god information. Jeg har haft en rigtig sjov dag og hyggelig dag. Jeg vil sige, jeg overvejer ret kraftigt måske at stille op hernede næste år. Grundet den situation, jeg er nu i med arbejde og alt det. Så det kunne være en meget stor mulighed for, at jeg gør det til næste år. Jeg vil blive nødt til at kigge ind til, hvad jeg har af varer, og hvad jeg kan tage med, og hvad så vidt, og hvad størrelse bod jeg vil gerne vil have. Jeg tænker en 6 meters bod er nok fint, tænker jeg. Altså 6 kvadratmeters bod vil nok være en god idé. Men nu må vi se. Lad mig løbe klippene og videoerne, og jeg håber, I vil nyde den lille video. Så det første, vi ser her, er indgangen til, eller nærmere den ene af indgangene til Tinghallen i Viborg. De har jeg tror det er inden for de sidste 2 år, eller så 3 år, de har renoveret hernede. Så det er jo blevet meget pænere hernede, og jeg kan faktisk godt lide den nye stil, de har fået hernede. Når du kommer ind, er der altid dekoreret fint op, som du kan se der til højre. Og det er også der, du tjekker ind. Du får en lille sneak peek af hvad man kan se, og her er, hvis du skal købe billet, og hvis du har købt billet på nettet. Hvis du har købt billet på nettet, så er det fast lane. Hvilket jeg havde gjort. Hver udstiller har deres eget måde at sætte tingene op på, og jeg kan godt lide de forskellige variationer. Der er altid en god snak. Der er altid villig til at hjælpe med inspiration og med teknikker. Forklare, hvordan tingene hænger sammen, eller hvis man for eksempel gerne vil lave noget specielt, så fortæller de gerne, hvis der er nogle regler, man skal være opmærksom på. Men slut med, at jeg snakker ned videoen. you.
sjovt, når man bliver overrasket, når man kommer herned med hvem man møder. Genkender I ham?